aften. Vi bringer en efterlysning. Et sjældent tegneseriehæfte er forsvundet. Det drejer sig om Detective Comics 27, som forsvandt fra Statens Museum for Kunst i nat, hvor der i disse dage afholdes verdens største tegneseriekonference. Tegneseriehæftet er vurderet til 2,6 millioner kroner, og politiet efterlyser 2 personer, som deltog i konferencen, og som de mener har en mulig forbindelse til røveriet. Politiet har ingen yderligere spor at gå efter på nuværende tidspunkt og beder derfor nu offentligheden om hjælp. Og nu til vejret.